Det var den stol. Nej, formanden skal hen og rydde. Du skal også sige arve, jo. Ja. Ja, han skal huske at sige arve. Ja, du skal huske at sige arve. Ja. Finn kan ikke høre noget. Du skal huske at sige arve. Når den hunden viger. Det er en farlig hund. Jeg har overhovedet ikke hørt noget endnu. Jeg har jo noget for ørerne. Har bare døv. De gør det ellers ind i det ende. Fodbold, så står de der og skriger helt vildt med dyr. Ret vildt på det. Jeg var pustet den gamle mand. Ja, det var den stol. Så laver vi en flugt, Karina.